Er du klar til at skyde den helikopter derude? Skyd den helikopter derude. Er du klar? Hvor mange meter? Jeg skyder den nu. Ja, du fik. Hvor skæmt mig rakker. Ja, det er rigtigt. Der er en mere, der er en mere, der er en mere. Der er en mere derude. Der er 300 meter derude. Okay. Ham tager vi lige. Nej, men der er en person derude. Der er 300 meter. Han ligger og trykker sig. Ude ved lige... Er han død? Jeg fik ham. Det var ude ved... Han er død. Ja. Nej. Nej, han er sgu ikke død. Han kravler stadigvæk rundt derude. Er han ikke det? Nej, Ja, det gør han er sgu ikke. Han bevæger sig stadigvæk, det svin. Kan du se det? Der, jeg fik ham. Ja. Der fik du ham. Super godt job, mand. Den lortehelikopter deroppe, mand.